Hello everyone, I'm back. It's because in my go live, every time that I go live on my page. I always mention that I have lived here in Denmark for almost 31 years, but then I have never did a go live in Danish. So this time I would like to do it in Danish. So please allow me to do so. So hi everyone, eller hej alle sammen. Mit navn er Fatima. Jeg er oprindelig fra Vietnam og Filippinerne, men jeg har boet her i næsten 31 år, så jeg kan godt tale dansk. Altså faktisk, I can consider myself that I speak fluently Danish. Så grunden er, at jeg gør de her go live her. Altså, grunden er, at jeg ikke har gjort en go live på dansk. Det er fordi, jeg har ikke så meget følgere, som er fra Danmark. Men det kan godt være, i fremtiden, så får jeg det. Det er derfor, jeg har besluttet mig at gøre, at gøre en go live, ligesom en start på det. Som jeg sagde før, mit navn, jeg hedder Fatima, og jeg er oprindelig fra Vietnam, Filippinerne, og jeg har boet her i næsten 31 år. Det er min søn, som prøver at drille mig. Og i min hverdag, der arbejder jeg som rengøring, og ved siden af, så har jeg den her online virksomhed, som jeg selv styrer. Og i de her online virksomhed, der har jeg jo lært meget, blandt andet at komme ud fra min comfort zone, fordi det er jo det, vi altid siger, at hvis man bliver i den der comfort zone der, man lærer jo ingenting, og man vokser jo ikke fra det, man lærer ikke nogen nye ting. Og det er for at kunne blive successful, ikke? Og så kræver det, at man skal lidt mere, og man skal komme ud, og man tør at gøre det, man skal gøre. Og det er på vej på den. Og så siger de også, at vi alle sammen ved, at vi alle sammen har en 24 timer. Ikke? Og det er op til dig selv, hvad du skal bruge de der 24 timer. For eksempel altså 8 timer på arbejde, 8 timer søvn, og så hvor mange timer har man tilbage. Så det vil sige 8 og 8, det er 16. Så man har stadigvæk 8 timer tilbage, ikke? Så man kan lave noget andet. Og det er fordi, jeg synes selv, at jeg har ikke, eller jeg når ikke så meget af de ting, som jeg vil gerne lave. Altså jeg bruger cirka 2-3 timer i min business efter arbejde, ikke? Men alligevel så har jeg jo stadigvæk nogle ting, som jeg vil gerne opnå i løbet af dagen. For eksempel det der, at man skal træne, ikke? Og jeg synes, at jeg har været meget, jeg har ikke været så consistent. Altså nogle gange så træner jeg, nogle gange så gør jeg ikke. Men det er fordi også, igen undskyldning, ikke? At nogle gange på arbejde, når man har travlt, så går jeg også meget. Men så når man kommer hjem, så er man helt træt. Men nogle dage, hvis man ikke har så travlt, så er det jo klart, at man ikke har gået meget. Men når man kommer hjem, så er det der dovenhed, at man ikke vil træne. Og derfor i dag har jeg bestemt mig, at jeg vil rekonstruere min hverdag. Og så ligesom prøve at se, om jeg kan nå det hele. Så jeg har faktisk udfordret mig selv, at fra i dag, ikke, så vil jeg ligesom, bruge min tid fornuftigt, at jeg vil se, om jeg vil ligesom afsætte nogle tid, like for eksempel, hvis nu jeg siger, okay, jeg gør min business 2 timer, så er det kun 2 timer, og så ser jeg om hvor meget jeg når i de der 2 timer der. Og så hvis jeg siger, okay, jeg skal være på Facebook, måske kun en halv time, så skal jeg afsætte, jeg sætter alarm på, for at være sikker, at jeg ikke overskriver det der. Og så, alt det der, det er jo bare noget, jeg har fundet på at gøre, for at se, hvordan resultat bliver.
Og faktisk efter den her Go Live her, ikke, så stiller jeg uret til 1 time og se om hvor mange ting jeg kan nå i 1 time. Og jeg er faktisk spændt på at se resultat. Så, og jeg skal nok opdatere jer, fordi faktisk i min hverdag, når jeg er på arbejde, jeg synes selv, at jeg bruger min tid meget fornuftigt, fordi i de første 2 timer, som jeg nævner lige før, jeg arbejder som rengøring, og i de der første 2 timer, hvor personalet ikke kom på det tidspunkt, ikke? Så jeg var jo alene, eller jeg er alene på det meste af min tid på min afdeling, så jeg bruger meget headset, hvor jeg hører forskellige ting, like podcast i et eller andet emne, og jeg synes, at jeg lærer meget, og det er faktisk noget, jeg godt lide. Og det er det der, at når man er hjemme, ikke, og så begynder at sætte ned, det er først der, det går galt. Så, ikke? Nej, så kom. Se, her er min søn. Ligner han mig, så jeg håber det. Ikke? Jeg håber det. Så det er jo bare det. Det er jo bare det, jeg vil gerne dele med jer. Så vi måske på et eller andet tidspunkt, så går jeg igen, altså går live igen og snakker på dans. Så tak. Hej.